Og det var startsignal til start nummer 5, Kaja Aage Rasmussen, start nummer 16, Mathilde Møller og start nummer 17, Karma Ruden, det gerne Møllevalg, start nummer 18, Annette Madsen, bedes holde klar i slusen, og start nummer 19, Peter Gosk, om at holde klar på opvarmningen. Lars Birkedal kom igennem anden fase i tiden med 0 fejl i tiden 36,84. Og en dyne, tak. På en ekstra bil. Nej, det er for dig samarbejde. Det er vigtigt, man gør. Jeg kan ikke brænde op på tørre. Jeg kan også. Den er fandme igen. Og det blev til 0 fejl i anden fase i tiden